Mange ramte oplever problemer med lydsensitivitet og udtrætning, når de befinder sig i støjende miljøer. Her kommer en forklaring af de bagvedliggende faktorer, samt den enkle øvelse, du kan bruge til gradvist at tilvænne dig mere støjende miljøer igen. Vi skal altid starte med at huske på, at vores symptomer ikke er et præcist billede af vores hjernes biologiske sundhed. Hjernerystelser de hele relativt hurtigt på et biologisk plan, men efter en hjernerystelse kan der godt opstå længerevarende ændringer i, hvordan man oplever sanseinformationer fra verden omkring os. Hvis de sanseinformationer bliver for forvirrende og uforudsigelige, til vi kan forholde os trygt til dem, så vil vi typisk opleve en symptomforværring for at fjerne os fra det utrygge miljø. Så på den måde fungerer symptomer som en slags alarmlampe, der skal styres udenom potentielt farlige ting. De er ikke et præcist billede af hjernens sundhedstilstand. Hørelsen det er et af de redskaber, vi har til mest effektivt at samle information omkring potentielle trusler i vores omgivelser. Efter en hjernerystelse så opstår der typisk to problemer med at håndtere lyd. Vi bliver dårligere til at retningsbestemme lyde, så det bliver sværere at vurdere, hvor de ting, vi hører, de befinder sig henne, og hvilken vej de bevæger sig i. Det betyder, at truslen ved at være i et støjende miljø, den stiger, kan man sige. Det generelle arousal-niveau eller stressniveau har det også med at være ret højt, så uforudsigelige sanseinformationer opleves mere truende, end de normalt ville gøre, og vi får sværere ved at styre vores opmærksomhed hen på de lyde, vi har brug for, hvis der er mange lyde til stede i et støjende miljø. Kombinationen af de to ting, det betyder, at lyde opleves langt mere truende end tidligere, og at de typisk vil sparke ret kraftigt til vores symptomoplevelse. Her er en enkel øvelse til at genetablere evnen til at navigere på en tryg og sikker måde i et støjende lydmiljø. Du udfører øvelsen ved at sætte dig ned et sted udendørs, hvor der er lyde til stede, men ikke så voldsomme lyde, så det føles ubehageligt for dig. Det skal føles trygt at være i miljøet. Derefter så handler øvelsen om, at du retter din opmærksomhed mod en lyd ad gangen, og følger dens bevægelse over tid. Det kan gøres, mens du kigger på lydkilden, men hvis du har tendens til at blive lidt provokeret af visuel bevægelse, så lav gerne øvelsen med lukkede øjne. Det vigtige er bare, at din opmærksomhed hele tiden hviler på lydens bevægelse i omgivelserne omkring dig. Når du kan gøre det uden nogen nævneværdig symptomforværring i en 2-3 minutter cirka, så kan du gå frem til næste niveau, som handler om at prøve at følge to lydkilder samtidig. Så det kan kræve, at man finder et lidt mere støjende miljø, og det skal igen selvfølgelig passe med, hvad man kan klare symptommæssigt. Det må ikke være for voldsomt. Men så prøver man at se, om man med sin opmærksomhed kan følge en lydkilde, samtidig med, at man prøver at være opmærksom på, hvordan en anden lydkilde bevæger sig. Hvis man kan gøre det en 2-3 minutter, så kan man igen stille og roligt øge belastningen af miljøet, man er i, ved at finde mere og mere støjende områder. Det er ikke meningen, det er noget, man skal sidde og gøre en halv time, så det er helt fint med bare med sådan en kortvarig eksponering på et par minutter, og det er vigtigt, at man holder sig inden for sit individuelle tolerancevindue. Hvis du har nogle spørgsmål til øvelsen, så skyd endelig løs i kommentarerne. Og hvis du gerne vil have mit uforpligtende bud på din individuelle situation, så kan du kontakte mig via min hjemmeside thomaslacour.dk.